Jeg vil lige snakke lidt om ingen-DDR-sweateren fra Petit Knit, som er en sweater, der har en konstruktion, ligesom den her bamsesweater, jeg har til min datter her, hvor man, når man starter med at lave sweateren, laver vendepinde, strikker over nakken og tilbage igen, sådan så at nakken her bliver højere, og den får en flot runding foran. Den er med raglandmasker, som er placeret fire steder på sweateren, hvor man tager ud omkring en maske på hver anden omgang. Og så vil jeg lige slå et slag for, at man starter med en strikkeprøve, inden man går i gang. Fordi der skal ikke særlig meget til at ændre en størrelse på en sweater. Så hvis man for eksempel har en strikkefasthed på 22 og tænker, det går lige, så bliver den faktisk en small i bredden, hvis du strikker en medium. Og hvis du strikker en medium og har en strikkefasthed på 20 og tænker, det er tæt på, så bliver den faktisk en large i bredden. Så det er mega vigtigt at lave en strikkeprøve til at starte med. Jeg har opstarten på min egen nye ingen-DDR-sweater her, hvor jeg har strikket min rib. Og så har jeg strikket en omgang ret, hvor jeg har strikket min masker hen på en pinde 4, samtidig med at jeg har placeret mine markører. Og den første markør omgang start, den har jeg givet en anden farve, så jeg hele tiden har styr på den. Og ellers så sidder mine markører her rundt om mine fire raglandmasker. Og de teknikker, man bruger, det er udtagninger, der hælder til højre og til venstre, hvor jeg har en video, der viser det, der hedder raglandudtagninger på ret og vrangsiden. Og så bruger man German Short Rows til at vende med, som jeg også har en video på. Så jeg kommer ikke til at vise, hvordan man bruger de teknikker her. Jeg kommer til at vise selve konstruktionen. Så jeg har min omgangsstart her. Og den første maske er en raglandmaske, som jeg strikker ret. Så laver jeg en udtagning, der hælder til venstre. Og så strikker jeg ret over alle ærmesmasker her. Laver udtagninger igen ved min næste raglandmaske. Flytter min markør, strikker min raglandmaske, flytter min markør og laver en udtagning, der hælder til venstre. Så før raglandmasken er den udtagning, der hælder til højre, og efter en udtagning, der hælder til venstre. Så strikker jeg det antal masker, der er angivet i opskriften. Nu er jeg nemlig på mit forstykke. Og så vender jeg. Det var trin 1. Jeg laver en vendemaske her, så jeg ikke får noget hul. Og så strikker jeg brand tilbage til omgangens start. Nu har jeg strikket brand tilbage til omgangens start, som jeg har her. Og jeg strikker min raglandmaske brand, som jeg skal på brandsiden. Så jeg flytter min omgangsstart og laver en udtagning, der hælder til venstre. Så strikker jeg brand over hele mit bagstykke. Og så laver jeg udtagninger igen ved den raglandmaske her mellem bagstykke til ærme og fra ærme til forstykke. Nu er jeg henne ved de markører, der er fra ærme til forstykke på vrangsiden. Og jeg har lavet udtagninger før og efter. Så nu strikker jeg det antal masker, der er angivet, jeg skal strikke. Og vender. Så nu har jeg vendt i begge sider. Jeg har lavet udtagninger ved alle fire markører. Og jeg strikker ret tilbage til omgangens start. Og jeg strikker ret, altså uden udtagninger, fordi at man laver udtagninger på hver anden pind, når man strikker raglan. Og jeg har lige lavet udtagninger på vrangsiden her. Nu har jeg strikket ret tilbage til min omgangsstart, og jeg er faktisk, hvor at jeg også startede med min sweater. Jeg flytter min markør
strikker min Ravland maskeret. Og så gør jeg bare fuldstændig, som jeg gjorde før. Strikker en udtagning, der hælder mod venstre. Ret over ærmemasker. Og laver igen udtagninger på retssiden. På den, der sidder mellem mit ærme og mit forstykke. Nu har jeg strikket hen til den ravlende maske, der er mellem ærme og forstykke. Jeg har lavet mine udtagninger. Og så strikker jeg hen til den maske, som jeg vendte på før. Den sidder her og er sådan en dobbeltmaske. Så strikker jeg den. Og så er der angivet i opskriften, hvor mange masker jeg skal strikke, efter jeg har strikket den her. Så vender jeg igen. Og strikker brand tilbage til omgangens start. Nu er jeg tilbage ved omgangens start igen på vrangsiden her. Jeg flytter min markør, og så gør jeg fuldstændig som før. Laver en udtagning, der hælder sig venstre. Laver udtagninger ved den, der sidder her mellem ryg og ærme. Og igen her fra ærme til forstyk. Nu har jeg strikket vrang hen over ryggen og ærme og lavet udtagninger ved min markør mellem rygstyk og ærme på vrangsiden og ærme og forstyk. Så præcis som på retsiden strikker jeg hen til hvor jeg vendte sidste gang. Som er her. Med den her dobbeltmaske, som jeg strikker vrang. Og så strikker jeg det antal masker, der er angivet i opskriften. Og vender igen. Så nu har jeg vendt to gange i hver side. Jeg har strikket udtagninger to gange ved alle ravlandmasker. Og strikker ret tilbage til omgangens start. Nu er jeg tilbage ved omgangens start på min retside og har gentaget trinene to gange. Jeg har lavet udtagninger ved alle fire ravlandmasker to gange og vendt to gange på forstykket i hver side. Man begynder faktisk at kunne se sweateren forme sig her med bindepindene bagpå, hvor der stadigvæk ikke er strikket foran her. Så det jeg skal nu, det er at gentage trinene. Det er antal gange, der står i opskriften, og hele tiden vende. Stræk min vendemaske og stræk det antal masker, der er angivet i opskriften, længere ind mod forstykket. Og hvis det her, det var min sidste omgang af gentagelserne, og jeg skulle strikke videre rundt nu, så har jeg strikket min ravlandmasker. Og ved alle ravlandmasker har jeg strikket en omgang uden at tage ud. Så når jeg strikker videre her, så skal jeg lave udtagninger, når jeg har flyttet min markør her, strikket min ravlandmaske ret, så laver jeg udtagninger ved alle fire ravlandmasker frem til min markør igen og strikker en omgang ret.